Jeg vil gerne udvide mit forretningskoncept, og havde lidt svært ved lige at finde ud af, hvordan jeg skulle gøre det. Og så fik jeg kontaktet PJ Management. Ved at jeg fik PJ Management med ind over og fik den rådgivning og sparring til at få lavet min hjemmeside og min webshop, så har jeg fået det udviklet i en rigtig rækkefølge, og føler også, at jeg har meget mere ro i maven. Og der var en gang, der sagde, har du råd til det? For det er jo dyrt sådan noget. Så vendte jeg den om, og så sagde jeg, har jeg råd til at lade være? PJ Management har også givet mig ro til, når jeg skulle ud og snakke lidt med banken. Det har jo ikke ligefrem været de bedste tider at skulle komme med nye idéer. Nogle gange har jeg sågar haft dem med til et møde ude i banken, men ellers har jeg også brugt dem rigtig meget, hvis jeg lige havde et eller andet spørgsmål, som måske for mig virkede lidt dumt. Og jeg vil sige, at selv for en lille virksomhed, der går og overvejer at søge den rådgivning, der skal de altså ikke tøve, for der er plads til alle, små som store virksomheder.